Ja, tak. Se, jamen, kunne det være en lungeemboli? Og det synes I, det kunne, og det synes jeg sådan set også. Så lad os prøve at se, om vi kan komme det nærmere, hvordan vi kan angribe det. Se, lungeemboli, håndtering i 2018, vil jeg godt dele lidt mere om, hvad synspunkterne er på. Det er en spændende, hyppig sygdom. Vi ser den hele tiden. Ser den også nogle gange, når ikke vi kigger efter den. Og det, som er blevet det store hjørnesten i håndteringen af lungeemboli, det er risikostratificering, og det kommer vi til at bruge en lille smule tid på. Risikostratificering er det, der leder hen til valg af behandling, og der er så mange tilgange til behandling af lungeemboli, så det halve kunne være nok, og det er det formentlig også, men også at aggressiviteten i de forskellige behandlingsvalg har nogle konsekvenser, og valget skal man jo tage som læge. Så er der også det med lungeemboli, som er lidt specielt, det er, at det er noget, der påkalder sig opmærksomhed fra en vældig masse forskellige discipliner inden for lægevidenskab. Og det er ikke altid nemt at navigere, når først der både er kardiologer, thoraxkirurger, og anæstesiologer, og radiologer, og klinisk fysiologer osv. Og det gør aldrig, synes jeg, situationen nemmere at håndtere. Men som I kan se på billedet, så er alle jo redde, glade og imødekommende og velpåklædte, så det skal nok gå det hele med patienterne her. Udredning generelt, hvis man prøver at sådan tage det ned til et niveau, hvor det praktisk er anvendeligt, så er det, at hvis man er i tvivl om det er en lungeemboli, man har, og patienten er chokeret, så behandler man patienten nu på mistanken. Det er sådan, det må være. Vi kan ikke vente, heller ikke, selvom radiologi er blevet meget mere tilgængeligt, på en diagnose. Er man alligevel i tvivl, så er den hurtigst tilgængelige undersøgelse, der kan støtte ens valg af behandling, det er nok en ekokardiografi, og så får man fat i det. Ekokardiografi kan gøres på flere måder. Man kan gøre det med en transtorakal ekokardiografi uden for brystkassen, lynhurtig og nem. Chokerede patienter er tit også intuberet, og hvis de er det, jamen, så er det nemt at lave transesofageal ekokardiografi. Og det skal man huske at gøre, hvis man har mistanke om lungeemboli. Her er et eksempel på en lungeemboli, som skulle være relativt tydelig at se her i den ene pulmonalarterie. Et billede, som er nemt for os kardiologer at lave med en transesofageal probe, og her har I det tilsvarende radiologiske billede af patienten her, hvor trompen sidder der i den højre pulmonalarterie. Ellers så laver man ekokardiografi, og nogle gange kører det, og det er egentlig vi viser med billederne, som jeg selv har lavet, så det er ikke fordi, de sådan er eksponering for vældig fin kvalitet af den slags, det er, at det er relativt let at se de indicier, som fører hen til, at det er sgu nok en lungeemboli. Det er en dilateret højre ventrikel. Det er en tricuspidal returgradient, altså sådan et jet her, som man også kan bruge til at måle tryk med. Men lige netop trykmåling er ikke noget af det, man bliver særlig meget klogere af. Det er, hvordan ventriklen ser ud, og hvordan den fungerer, der bringer en videre. Og så skal man huske, at hvis man kigger efter tingene, og nu bevæger det sig ikke det her, men det beklager jeg, så kan man faktisk også på transtorakal ekokardiografi en gang imellem se tromperne dernede. Og så har man sin diagnose, og så er det også nemmere at behandle patienten. For alle de andre ikke-chokerede patienter, hvor der er tid til at tænke sig om og tid til at få den rigtige diagnose med det rigtige værktøj, så er CT-angiografierne nu det, man laver. Og det er jo ikke fordi, at vi ikke kan lide andre modaliteter nødvendigvis, men det er det, der er tilgængeligt, og det har en enorm sensitivitet for at finde de betydende lungeembolier. Og her har I et eksempel på en lungeemboli af den variant, vi kalder sadelembolus, altså hvor trompen rider hen over delingen her af troncus pulmonalis i de to pulmonaler til ham. Der er altså det, at alle de andre undersøgelser er også gode, og det her er klinisk fysiologi og perfusionsskindskafi jo god, men I ved jo godt, at det er også, selvom SP ikke skal have skylden for alt, så har man har bestilt den undersøgelse, til man får svaret på sin computer, så er man jo altså i den tilstand. Ikke? Så det er et, og det har jo ikke noget at gøre med, at der ikke bliver arbejdet der, hvor det er, men det er jo mellem 8 og 4, og det kræver nogle specielle isotoper osv. Så snakker vi akut håndtering af patienter, så er det ligesom ud af billedet, så det kan man tillade sig at glemme i den her sammenhæng. Risikostratificeringen er det, jeg gerne vil have jer til at tage med herfra. Og nu er der sådan en faglade, som endda er på engelsk, så det er ikke særlig kommunikativt fornuftigt det her. Men bare for at sige, at vi arbejder med forskellige risikostrata her. Vi snakker om høj, intermediær og lav risiko. Og inden for intermediær risiko er det så underopdelt i to risici. De chokerede patienter er tit de lette, det er dem uden blodtryk, de skal behandles her nu. De andre kan vi tænke os om. Og den eftertænksomhed, vi skal have, den bliver drevet af nogle risikomarkører. Det er det nye moderne, det hedder PC-indekset. Og der kan man altså med en lang række karakteristika ligesom
pointscore patienten og få en fornemmelse af, hvor vi er hen risikomæssigt. Og det kan man læse hårdt på, og man kan sætte sig ned og regne på det, men som I kan se på parametrene, så er det helt almindelige ting med puls og blodtryk og hvad man ellers har risikofaktorer. Så en almindelig fornuftig tilgang til det vil oftest gøre, at man kan placere patienten på det her kontinuum fra noget, som selvom det er en lungeemboli, er totalt ufarligt for patienten. 0% mortalitet, og noget vi håndterer ambulant med en pille, som patienten tager hjem med hjem fra skadestuen, og så bliver behandlet de næste 3 måneder, til noget, hvor vi er nødt til at fælles finde ud af, hvordan vi håndterer, at patienten har en 30-dages mortalitet på 25, måske 50% for de allermest chokerede patienter. Og de skal behandles her nu, de skal behandles aggressivt. Og det er dem, som selvfølgelig som er det vigtige. Så jeg vil næsten sige, at håndtering af lungeemboli er nu noget med at få sorteret de her patienter i de rigtige farver. Og det kan gøres med en maskine, eller det kan gøres med sit hoved og algoritmer. Men det vigtige er jo at få patienten proppet ned i de kasser, fordi så er behandlingen lidt lettere at vælge. Så er der det med lægevidenskaber og det hele taget håndteringen af syge patienter, at folk har det med at skifte farve hernede. Ikke? Når først man har landet det med en kasse, så sker der et eller andet nyt, og det er jo det, der gør, at vi ikke er overhalet af maskiner lige nu. Behandling af lungeemboli er sådan, så man kigger her på de her højrisikoer, så er der nogle behandlingsvalg, som følger med. Når vi snakker kritisk sygdom, så kan man droppe de første 2 herover, fordi de bliver håndteret af akutmodtagelsen og kræver ikke anestesiolog eller nødvendigvis kardiologisk involvering. Så dem, vi skal snakke om, det er de andre, hvor folk er voldsomt påvirket og tilsvarende vores ven Peter her. Og der er der altså et valg om, om man går på reperfusion med det samme for skabt hul igennem det her lungekredsløb, eller om man tænker sig om at have reperfusion i beredskab, og det er sådan set desværre nu. Behandlingsvalget står dybest set mellem at kalde på en kirurg, og han kan en masse ting, eller få sådan en som mig til at svinge det dødelige giftstof der i sprøjten, og få valgt de rigtige patienter til den rigtige behandling. Se, kirurgen har en masse ting med sig. Det er nemlig en enormt effektiv behandling, det skal jeg vise jer lige om lidt. Den er tilgængelig inden for en time, det vil sige, at hvis patienten har behovet her nu, så tager det altså tid at komme ned på et operationslejr og få tingene stillet op, også selvom man er en top-primet organisation. Der kan laves noget kredsløbsunderstøttelse i forbindelse med det her, så det er rigtig godt til chokerede patienter at have en hjertelungemaskine, og man kan også bruge en ECMO-maskine bagefter, og det har kirurgen klart som force. Men det er stor kirurgi, man skal have lukket brystkassen op. Man kan som kirurg lave noget hemostase, som ikke vi kan som mediciner, og så kræver det heparinisering, og det har det fælles med de andre. Men prøv at lægge mærke til, at selvom man så vælger den hurtige løsning, og i ham den gamle mediciner der, så er det faktisk sådan, at man ikke rigtig har nogen kredsløbsunderstøttelse, fordi der er jo ikke nogen ECMO på. Og når først man har givet medicinen, så er man altså også forlovet med, at der absolut ingen hemostase er de næste 2 timer, når først man har fyret den sprøjte af. Så når ens valg er taget, så har det nogle konsekvenser downstream. Der er et lukkevindue, og det er selvfølgelig det, der gør det svært det her. Det er derfor, vi skal hjælpe hinanden. Og ind imellem, fordi de valg sådan set er svære, så er der begyndt at komme et marked for interventionskardiologi. Og det skal jeg også lige prøve at berøre, hvor det er, at der er et marked for det, som det er lige nu. Hvis man kigger på kirurgisk embolektomi, så er det det, jeg mener, man skal overveje ved chokerede patienter, specielt hvor man ikke har mulighed for trombolyse, og specielt hvor patienten har et kredsløb, der gør, at man kan vente en times tid, indtil man kan få pillet den trombe ud. Det kræver bypass og fuld heparinisering og sternotomi, og så skal man huske, at der er nogle tromper, som man kan se i hjertet, som man kan være bekymret ved at trombolysere, altså specielt hvis de rækker igennem en foram novale. Fordi så den trombolyserede trompe vil den så lande i en systemisk embolus. Så dem har vi også en forkærlighed for at spørge kirurgerne, om de vil hjælpe os med. Selve indgrebet ser sådan lidt stilistisk sådan her ud. Man altså er en fuld bypass med bifkaval drænering herover, og så kan man lave en lille arteriotomi, og Morten kan selvfølgelig fortælle mere fornuftigt om, hvordan det foregår, men det handler jo dybest set om at fiske tromperne ud, og når de kommer ud, så ser de jo flotte ud, ikke? Og selvfølgelig er det en hammer effektiv behandling og rigtig god, og når patienten er helet for det her, jamen så er de også raske. Alternativet er det, jeg har i sprøjten, når jeg går i gang med trombolyse. Det kan være det her præparat til Nektoplase, som er et af de mere velundersøgte. Det er en bolusinjektion, det er enormt nemt at give, og har selvfølgelig den lille ulempe, at når først man bløder på det her, så holder man ikke op med at bløde, før at stoffet er ude af kroppen, og der går et par timer med det. Så kontraindikationerne for de her stoffer, det er en lang liste, og den kan I sikkert alle sammen. Men det handler jo om, kan man bløde på en måde, så ikke vi kan komprimere os ud af det. Og det kan man ikke i hjernen, og det kan man ikke i abdomen osv., så dem skal man holde op med, eller lade være med at trombolisere. Så skal man tænke på, at dem, som bløder meget, det er de gamle damer.
hun kommer der. Men det står faktisk i det her skema for et stort randomiseret undersøgelse, der er publiceret her for et par år siden. Så timing er rigtig vigtigt at tænke over, og man skal have sin diagnose. Når man har det, så kan man også tage stilling til, hvad der skal gøres. Så bare lige for, at jer, der sidder i IMS-delen af det, også har lidt, så er der lavet studier på, om man skal give trombolyse til hjertestop-patienter derude, fordi en del af dem vil have lungeemboli, og det er jo undersøgt relativt vel. Og som I kan se her, så er der ikke nogen forskel i overlevelsen på de grupper her, og det er forladt igen. Man er nødt til at vide, hvad det er for en sygdom, man behandler, for at man har en effektiv behandling. Og som de sidste par slides vil jeg vise, at vi på interventionskardiologien er kommet lidt på banen her. Det er faktisk ikke noget nyt. Man har siden 50'erne haft forskellige instrumenter af mere eller mindre sådan voldsom karakter til at lave trombektomi eller blodpropsopløsende behandling. Den der blender-type er en af mine yndlingstyper. Men det handler jo altså om, at man kan føre kateter op til trompen i lungekredsløbet og så få den opløst eller fisket ud eller på anden måde håndteret. Og man kan sige, at den moderne udgave, det ser sådan her ud. To tynde 6-French kateter, ind i hver lunge underlap her. En smule trombolyse, altså i stærkt reduceret dosis og en længere infusion, end det vi plejer at give. Og så de her specielle kateter udsender også noget ultralyd, som man skulle være med til at facilitere den her trombolyse, sådan så man kan slippe afsted med en behandling for meget mindre dosis af trombolyse. Det har vi indført her på hospitalet for nogle år siden, og har det egentlig som en del af programmet hos de her patienter, hvor vi gerne vil behandle, men er meget bekymret for trombolyse og slet ikke har lyst til kirurgi. Så min konklusion i forhold til lungeemboli nu bliver, at man skal få fat i den diagnose, og der er det ekko, hvis man har travlt, og CT, hvis man kan vente. Man skal prøve at vurdere patientens risiko, altså prøve at få maskinen der til at køre, få farvescoret patienten på en måde, sådan så det giver mening, og så er ens behandlingsvalg noget lettere. Og så er der så bare lige det med, at patienten har det med at skifte farve, det er selvfølgelig derfor, man skal være indlagt. Hvis man vil trombolysere, det kan man bruge, når man er travlt, når patienten har chok, og man kan også bruge det til hjertestop, når man ved, hvad hjertestoppet er forårsaget af. Og embolektomi, hvis man kan vente lidt, og trombolyse er bekymrende, så er kirurgerne et rigtig, rigtig godt alternativ. Kateterbaseret behandling, det er noget, vi kan tale om hos de patienter, som falder imellem de der to oplagte valg, og der kan I ringe om dem til enhver tid. Og det mener jeg er lungeemboli 2018. Håber, det hjælper, Peter. Tusind tak, Jesper.